Hej alle sammen, velkommen til endnu en dag. Lige inden den her video starter rigtigt, så vil jeg faktisk gerne snakke omkring et nyt firma, jeg har gået i samarbejde med. Det vil sige, at den her video her er en reklame for Commute. Commute, det er en ny samkørselsapp, der gør, at man kan komme fra A til B mega nemt. Jeg laver altid kun samarbejder med firmaer, som jeg føler ligesom giver mening, og noget jeg ligesom kunne finde på at bruge selv. Og det kan jeg 100% med den app her. Det der er smart ved den app her, det er, at det er super simpelt, og man har mulighed for at køre med andre. Og dermed spare tid på at finde offentlig transport og forsinkelser og alt sådan noget. Man kan bare køre med en anden. Appen er mega overskuelig, det er meget, meget nemt at bruge. Og det jeg synes der også er mega fedt ved den, det er, at sådan en som mig, som faktisk har en bil, som chauffør kan faktisk også bruge den her app her. Jeg har mulighed for at tage folk med. Lad os sige, at vi for eksempel skal ind til byen, jamen så kan jeg tage måske en 2-3 personer med, og så er de mulighed for ligesom at dække benzinen sammen med mig. Det vil sige, at jeg faktisk sparer nogle penge ved at tage andre med, og i nogle tilfælde faktisk også tjene penge på det. Commute fokuserer faktisk også på det her med CO2-udslip, hvilket jeg synes er mega fedt. Man har faktisk mulighed for at spare rigtig, rigtig meget CO2 ved at køre sammen. For eksempel hvis vi leger 3 personer, der har 3 forskellige biler, jamen så kan en af dem køre, og så kan de andre 2 være med. Dermed spare en masse CO2. Jeg synes, det er et rigtig, rigtig fedt koncept, og jeg synes, det er mega genialt. Og vi bliver nødt til at støtte op med den her klode, og det er i hvert fald en rigtig, rigtig god måde at gøre det på. Der er faktisk også en chat, hvor man har mulighed for at skrive med dem, man skal køre sammen med, så man kan planlægge, hvilket også bare er mega smart. Jeg kan helt klart selv se mig bruge den her app her, fordi at så har jeg mulighed for at tage folk med, måske spare lidt penge, fordi benzin og alt sådan noget, det kan være rigtig, rigtig dyrt. Så det er bare smart, at man kan tage folk med, og så kan de også betale lidt. Hvis I kunne tænke at tjekke mere omkring den her app her, så vil der være link i beskrivelsen til, hvor man kan downloade den og deres hjemmeside. Jeg synes i hvert fald, det er et genialt koncept, og jeg kender til det her med offentlig transport. Det kan være rigtig, rigtig bøde og besværligt, så derfor er det bare mega smart på den her app her. Jeg har lige været hjemme hos mig selv et par timer for at arbejde lidt. Skulle redigere lidt vlog for ham Bobby, som jeg redigerer for. Det er sygt nice. Han kommer også med gode råd og tips og tricks og sådan noget til iværksætteri og sådan noget. Det er bare mega spændende. Han er virkelig en person, man bliver inspireret af, og han kommer selv med sindssygt gode råd til, hvordan man kan optimere generelt sådan omkring det hele livet omkring det her med at være iværksætter og så videre. Så det er mega spændende. Nu, der skal jeg faktisk over til Ronny. Jeg har ikke set Ronny i sindssygt lang tid, sådan før hans Islandstur. Hvilket er sådan, ja, i hvert fald en måned siden, tror jeg ikke har set ham eller sådan noget. Det bliver dejligt at se ham. Vi skal faktisk ud og spille lidt fodbold, fordi måske er nogen, jeg ved det, men fodboldidioterne har lavet sådan en fodboldturnering, hvor sådan nogle som hvor YouTuber og så videre har mulighed for at komme ud og spille lidt bold. Og der er bare Ronny skulle tilmelde os. Det er sådan nogle 2-mod-2 kampe, så derfor skal mig og Ronny spille på hold sammen. Det vil sige, at vi skal træne lidt. Så det skal vi nu. Vi skal hen og træne og spille lidt bold. Selvom det er stjernevarm, så bliver det sindssygt grineren. Måske kommer lidt chance eller noget, du finder ud af. I hvert fald bliver det dejligt at røre ved en bold igen. Det er lang tid siden, jeg har spillet fodbold, så det bliver fedt. Hvad sker der, Ronny? Skal lige lade din mikrofon. Du smadrer alting, jo. Han er i gang med at lime den fast med limpistol. Kommer bare røg op, mand. Psykopat. Farlig kemisk noget, det her. Vi må se. Vi er godt i gang med vores træning. Vi står lige og laver nogle afleveringsøvelser, hvor vi bare afleverer hurtigt til hinanden for ligesom at komme i gang. Fordi det er den måned siden, jeg sidst har spillet. Sådan så vi kører på teknik. Stadig får lidt pulsen op, fordi jeg tror, det er ikke så meget problemer med at spille. Jeg tror mere, det der med konditionen, det bliver hårdt for mig, Ronny. Og fordi jeg vejer en del mere end de fleste. De er sådan nogle tynde spirvitter, alle de drengerøve der. Så det bliver spændende. Nu må vi se, hvordan det kommer til at gå. Vi er færdige med fodbold, og så er vi rykket herud til stranden, Charlottenlund Strand, og vi har købt en indgangsgrill, lidt pølser, lidt brød, lidt ketchup. Så nu skal vi bare have lidt drengerøvshygge, lidt afslappet, og bare nyde det gode vejr. Det bringer sygt god mellem til sidste år, hvor vi gjorde det. Der gjorde vi faktisk ret tit. Kom vi herned, og så fik vi lige startet et eller andet lækkert. Og det skal bare nydes. Ja, hvad sker der, Ronny? Du kom til lige at sætte lidt for meget fod i det. Jeg tror, vi er nok ikke det smarteste sted. Der er lidt knastørt her, ikke? Også tørker alt muligt i DK. Åh nej, nu sætter vi ild til hele Charlottenlund Strand. Ej, det ser hyggeligt ud, det der. Vi har sgu da ikke nogen tallerkener med. Vi ser bare bakken der. Vi er bare på skateboardet. Fuldstændig. Nå, ja. Og ketchup på.
Nå, skal vi smage Ronnies fremragende grillpølser her? De er i hvert fald varme. Kæft, de er gode, mand. Ah, for helvede, Ronny, du har brændt dem på. Ja, ja. Gør man altid. Nå, folkens, jeg tænker nu, at jeg vil lave en lille Q&A, fordi at, det er blevet efterspurgt, og jeg har fået rigtig, rigtig mange spørgsmål. Så derfor tænker jeg, så vil det være oplagt at svare på nogle spørgsmål. Gustav spørger her, hvad er det højeste, jeg nogensinde har varet? Og det er omkring 142 kilo, og er rigtig, rigtig, rigtig stor. Og der er også rigtig mange, der spørger, hvad jeg vejer nu, og sådan alt omkring vægttab og sådan noget. Og lige pt. Var omkring 118 kilo, hvilket er super nice. Og ja, det går egentlig smurt. Jeg taber mig stille og roligt, og der er en helt speciel grund til, hvorfor jeg ikke uploader så meget min kamp mod fedme omkring vægttab og sådan noget der, fordi jeg synes, der er så meget negativitet omkring det emne, og hver eneste gang jeg uploader et afsnit, jamen, så er det bare ren negativitet, og det gider jeg sgu ikke at have, og jeg føler, det er meget det samme, jeg uploader, så derfor kommer der ikke lige pt. Afsnit op med det. Jeg føler, det er meget det samme med det, jeg har lavet som tidligere, så jeg føler ikke, det giver mening. Men på et eller andet tidspunkt kan det måske godt være, at jeg laver noget. Men ja, det er i hvert fald grunden til, at der ikke kommer så meget af det. Der er en, der spørger her, hvad min drømmebil er. Og jeg har nogle stykker. Altså, jeg tror, min næste sådan bil, forhåbentlig, hvis det kan lade sig gøre, sådan, det er sådan en drømmebil. Det er enten en Golf GTI eller Golf R. Altså, Golf GTI er sindssygt fed, men Golf R er sindssygt hurtig. Altså 300 heste, der er altså rimelig smæk på. Det kunne godt være min næste bil, hvis det kan lade sig gøre. Der skal spares rigtig, rigtig meget op. Det er virkelig en drømmebil at få lov til. Og måske lease eller købe. I don't know. Ellers så Audi A6, synes jeg også er mega nice. Ellers så en Mercedes G-Wagon. En G63. Er jeg også blevet vild med. Jeg synes virkelig, den er flot, og den er speciel, og jeg synes, den er mega nice, fordi den er så speciel, som er, så er det bare et ordentligt brød med firehjulstrækker, og den er fræk. Der er en, der spørger her, hvornår min næste rejse er. Lige pt. Har jeg en rejse i august, som er min kæreste, hvor vi skal til Thailand. Ellers så er der faktisk ikke noget i planerne. Jeg kunne rigtig godt tænke mig at komme til Island og USA igen. Island måske i år. USA, det tror jeg ved ikke, om det bliver i år også. Det tror jeg ikke. Jeg vil også bare gerne arbejde, og man kommer virkelig bagud, når man rejser så meget. Jeg husker, da jeg var i USA, der kom jeg sindssygt meget bag med alt min business, fordi jeg skulle rejse i næsten 2 uger. Så spørger Mads, hvilken energidrik, der er min favorit. Og lige pt. Så er det den røde monster, den helt røde monster. Sugar-free, calorie-free, jeg kan ikke huske, hvad den er. Men den synes jeg smager mega godt, ellers den blå monster. Og Red Bull kan faktisk også godt, det er sgu også okay, den sukkerfrie. Ellers så State, det er faktisk også blevet ret glad for, det er ret lækkert. State drinks, de smager også meget nice. Jeg tror egentlig, det var det for den video her, der kommer ikke rigtig til at ske mere. Beklager, at det ikke blev en særlig lang vlog i dag, men sådan er det bare. Jeg er sindssygt udmattet og træt og stresset, og det hele er bare lige, sådan, lige pt. Så det er egentlig derfor, at den ikke bliver så lang, som jeg gerne vil. Men ja, jeg vil sige tak, fordi I så med. Vi ses, folkens. Ha' det rigtig dejligt. Hej hej.